Dermed oprigtig sorg. Nationen har erfaret, at kong Frederik den 9. er død. Vi vil med taknemmelighed mindes kong Frederiks gerning som Danmarks konge. Det danske samfund har oplevet en rig udvikling gennem de 25 år, hvor kong Frederik var vort lands værdige statsoverhoved. I det vi hilser Danmarks nye statsoverhoved og ønsker lykke for hendes liv og gerning, og dermed for Danmark, skal jeg efter dansk statsskik tre gange udråbe: kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Et nifoldigt leve. Størst er sorgen for min mor, dronning Ingrid. Mod hende rettes alle varme tanker. Den gerning, som i næsten 25 år var min fars, er nu lagt på mine skuldre. Og jeg beder Gud hjælpe mig og give mig styrke til at løfte den tunge arv. Den kærlighed og trofasthed, som det danske folk i alle disse år har vist min far, blev selve grundlaget for hans kongegerning. Var det den tillid, der vistes min far, også blive mig til del? Det beder jeg. Det er den støtte, som vil gøre mig det muligt at udføre mit værv som Danmarks dronning. Det skal være mit livs mål, og deri vil jeg lægge al min flid og al min kraft. Så hjælpe mig Gud. Guds hjælp, folkets kærlighed, Danmarks styrke.